når man deler et år, når man deler et helt år med andre. Når man deler et helt år med andre, er det naturligt, at man smitter. At man smitter af. Smitter af på hinanden. Små aftryk. Bitte små aftryk hver dag. Hver dag året rundt. Små aftryk hver dag året rundt. Blå. Blå og gul. Blå og gul bliver grøn. Men på Askov blandes vi på mange måder.